Hej YouTube, og velkommen lidt til en video i dag. I dag skal ikke så meget i dag, men lige nu går bare lidt ud og nyde det gode vejr faktisk. Så vi kan se lidt her. Jeg er ret flot faktisk, men lige nu så keder mig lidt. Jeg kommer ikke til at ske særlig meget på kanalen lige nu, fordi jeg har lige uploadet en video op på kanalen i dag. Og så lidt det. Så lige nu så sidder jeg lidt og keder mig lidt. Jeg kommer ikke til at ske særlig meget i dag, men det går måske på, at folk lader i dag, men så er jeg faktisk min kunstbog. Det er bare, jeg er i gang med at stille og roligt. Jeg kan tage meget om, hvad den handler om, men det er mere personlige ting. Men der kommer ikke til at ske særlig meget, men mit spørgsmål, jeg også vil stille til jer i dag, det er, hvad kommer til at ske på kanalen? Jeg undrer mig lidt over faktisk, fordi jeg lander op klokken 9, hvad tænker jeg? Det var 9.18, eller det var 9.38. Og jeg har set den 12.36. Er det lidt mærkeligt? Eller lidt underligt, eller lidt anderledes sagt lidt. Jeg plejer altid at se nogle af mine videoer, for det plejer lidt at se. Så der kommer ikke til at ske så meget kanalen lige nu. Så husk at like og subscribe kanalen, og lyst til at se det her. Så vi ses.